er? Jeg har stadig ikke fundet ud af det. Jeg ved det ikke. Mm. Det er som om, der er bare ikke noget at brænde på. Jeg vil gerne brænde, mand. Okay. Det øver jeg mig på til start her på efter sommerferien. Det lyder også spændende. Du skal snart til at finde ud af det. Hvorfor? Jeg har hele livet foran mig. Så noget skal man vide. Kom ind. Hej far. Hej. Tid til at snakke lige. Ja. Så. Jeg har brug for din hjælp. Hvad skal du hjælpe med? Det er fordi, jeg ved fandme ikke, hvad det er. Har du ikke været ude på eller andet? Jo, jeg var jo i praktik som tømrer og som murer på et tidspunkt. Og så har jeg været brobygning som elektriker og kok. Jeg ved virkelig ikke, hvad det er. Og vi skal snart vælge det. Det er ikke den vej, du vil. Nej. Og vi skal snart her efter 9. klasse, der skal vi, eller inden sommerferien her, så skal vi ind på nogle uddannelsesveje, man siger. Og så skal vi ind på nogle papirer, som vi gerne vil være. Og jeg kan slet ikke vælge, hvad det er. Det er virkelig ikke, det er så svært, synes jeg. Ja. Jeg ved ikke, det handler jo meget om at vælge det rigtigt. Ja, men jeg overvejer at tage et sabbatår og bare arbejde, og så måske håbe på igennem det år, der vi kan finde ud af, hvad det er. Så jeg ved det virkelig ikke. Har du snakket med nogle vejledere? Ja, lidt. Min uvejleder på skolen. Ja. Han synes ikke, det er en god idé, for han synes, at han tror bare, at jeg bliver for skoletræt. Ja, det er der mange, der gør. Og så gider jeg slet ikke i gang igen. Nej, det er jo bedst at få en uddannelse. Det handler om at vælge det rigtigt. Jeg har overvejet lidt at tage handelsskolen måske. Bare for at finde noget handel. Det er også det, du er inden for, så måske prøve at gå din fodspor lidt. Ja. Så det er det, jeg måske skal prøve. Ja, men det åbner mange muligheder i hvert fald. Ja. Men skal jeg så tage HX eller HG? Snak med en vejleder. Ja. Og hør, hvad de har at sige. Hvad var det, du tog? Jeg har taget noget ikke. Okay. Det er også det, jeg troede. Og læst videre ud for det. Ja. Men, tak for det, far. Vi ses. Ja, det gør så. Hej. Hej.